Hey, hvad så? Mit navn er Mathias Opdrup. Vi er taget på gaden for at finde ud af, hvad folk har i ørerne. Undskyld. Hvad for en sang går du at høre? You Ain't Going Nowhere. Ja. The Young Buck. Det var den, der var på min playlist. Der er ikke nogen specifik grund til. Der er noget 50 Cent. Og ja. Der er det mest hiphop, ikke? Det er noget musik, som jeg ikke kan lide. Ja. Det er måske sådan noget tramper. Ja. Jeg får bare spat af det, ikke? Ja. Hvor er du på vej hen endnu? Til stationen, faktisk. Jeg skal bare hjem, faktisk. Jeg er lige blevet tusset. Bare lige for at strække lidt op, ikke? Og den kører også op af brystet. Skal jeg have den igen, eller? Det skal være sådan en ond drag. Det bider lidt, ikke? Teams arbejde eller sådan noget. Ja. Bare finde ind der hurtigt, ikke? Ha' en god dag. I lige måde. Ja. Hey. Vi ses. Jeg skal også have sådan en tus, tror jeg. Det tog bare en time. You ain't going nowhere. I know because I told you so. And all that crying shit stopped. Hi. Sorry. Hi. Which song are you listening to? Kylie Minogue. Kylie Minogue? Okay. Yes. Which song? Into the Blue. Into the Blue? Okay. Yeah. Why Kylie Minogue? Because I'm gay. I don't care if the world is mine, cause this is all. Hvad for en sang hører du? Jeg ved sgu ikke, hvad den hedder. Det er sådan noget dubstep. Hvor er du? Skal du op? Ja, jeg skal ind på arbejde nu. Nå, du er på arbejde. Hvad ligger der der? Det teater. Det teater? Nå, spiller du tit dubstep der? Ja, masser. Okay, skal jeg lige holde her? Ja. Nej, det er cool. God dag, ikke? Der er lige ham der. Skal vi bare køre den? Hvad for en sang hører du? Young Lean. Young Lean? Nå, hvad var for et nummer? Yo Shit It, tror jeg den hedder. Nå, okay. Kan du nynne den? Må jeg prøve at høre med? Jeg har rene ører. Nå. Hvordan vil du beskrive det? Egentlig så er jeg bare sådan lidt, jeg tror det er sådan en 16-årig svensk fyr som rapper. Ja. Jeg synes jeg bare, han er meget nuttet. Ja. Hvor er du på vej hen, ikke? Jeg er bare ude på en tur. Ja. Jeg tror bare, jeg kigger lidt på mennesker. Ja. Hvad kigger du efter, når du kigger på mennesker? Jeg tror ikke, jeg kigger på så meget. Jeg tror bare, jeg sådan nyder, at der er mange mennesker på gaden. Ja. Undskyld. Hvad for en sang hører du? Det er bare en anden med en fransk. Må jeg prøve at høre? Nå, hører du meget fransk? Nej, sådan indimellem. Okay, men du er ikke sådan erklæret frankofil? Nej, dog ikke. Okay. Jamen, det er bare sådan, hvad man nu har på der ørene, det ja. Har du ikke til. Undskyld, hvad hører du? Giv mig dine tanker, bare ja. To. Nice. Hvis du skal give dine tanker til en, hvem skulle du så give dem til? Min mormor, hun har fødselsdag i dag. Er det rigtigt? Ja. Skal vi synge for hende? Kære lille mormor. Hvor gammel blev hun? 65. Okay. Skal hun fejres? Med 65 shots? Au! De fucking syge hoved, hvis de ikke kalder det her for rap. Hej. Hvad for en sang hører du? Hvad er den? Denne mand har lige hørt en sang, men hvad har han hørt? Velkommen til Headset Get. Du får nu tre svarmuligheder. Har han enten hørt Machine Head med I Am Hell? Eller har han hørt Michael Jackson med Earth Song? Eller har han hørt Bryan Adams med Heaven? Hvad er den? Hvad står der? I Am Hell. Ja, okay. Præcis, jeg skal lige motiveres lidt, ikke? Ja.